Men altså, vi arbejder med innovation på tre forskellige områder. Det kan man egentlig vælge, at en af dem, eller dem alle sammen, den ene, det er det, vi kalder social innovation. Og social innovation er jo sådan noget med at gå ud og hjælpe nogle mennesker. Det kunne være nogen i udlandet eller uland, men det kunne også være de hjemløse hjemme, eller det kunne bare være noget med at gøre tingene på nye måder, nye livsformer, nye bæredygtige livsformer. Det er jo social innovation. Så har vi noget, vi kalder teknisk designinnovation. Og det er egentlig det der med at finde på at designe noget nyt, et nyt produkt. Det kunne være en ny måde at sidde på, en ny stol, eller det kunne være toiletter for spastikere, eller det kunne være en ny lille legeting, som er bare fed at sidde med. Eller et eller andet ting at designe, sådan smykker, eller hvad ved jeg. Der er 1000 ting. Så er den tredje ting. Den tredje innovationsting, vi arbejder med, det er det, vi kalder digital innovation. Og det er jo at bruge det nye medie, enten nye spilformer, producere nye apps til iPads for eksempel, som jo bliver noget, vi alle sammen har, eller nye måder at bruge sociale medier på. Så det er at gå ind i den der nye digitale verden. Så det er tre måder, vi ligesom arbejder på.